Airsoft-hardball.dk her igen. Sidste gang der tog vi et kig på min Black Eagle M6. Og som jeg sagde sidste gang, var det, at det var den sidste video, jeg lavede med den amerikanske uniform. Så vi skal lave 2 ting i dag. Vi skal kigge på min Glock 17 fra KWA og den danske dragt. Den danske dragt. Det er sådan noget. Og jeg har også den amerikanske vest. Kampvesten jo. Der er gummiskulder ting til støtte til geværkolber, så man er bedre at greb. Der er 4x2 til M4 og AK'er for eksempel. Og AK det er jo et rimelig stort magasin, så man kan jo sige sådan, at det passer selv til det bedste magasin, der er store. Der er et pistolhylstermagasin, pistolhylster til Glocken for eksempel. Så, altså, der er 3 magasiner her til pistol eller sniper. Et her, og et her og her. Så man kan sige, man kan sagtens også have masser af pistolmagasiner. Der er til walkie heroppe. Nå, men altså, tilbage til klokken. Altså, det er det vi skal gøre i dag. Glock 17. Okay, insekt. Nå, Airsoft-hardball.dk igen. Med Mini Airsoft.dk. Er det den der vi skal kigge på? Okay. Ja, vi er klar. I dag skal vi kigge på den lille søde Glock 17 fra KWA. ASG. Fuck det. Der følger manual med. Alt det der, det ved vi godt lige på mig. Derfor har vi gunnen. Prøv at se. Serienummer. Den har blowback. Den er metalkrop. Bortset fra det hernede. Det er plastik. Fucking cars. Plastikkugler. Metal. Plastik. Se, gas. Kan I lide det? En speedloader er ikke noget værd. Køb en ordentlig speedloader. Det er lort. Kig herinde. Så har vi den her nøgle til at justere dens hop-up. Jeg ved det, I kan ikke se det. Fuck det. Er den ikke så? Lad os prøve den en gang. Vi skal huske at være stille. Helt stille. Den må ikke opdage os. Jeg ved ikke hvor vores fjende er. Jeg skal nok finde ham. Er du klar? Lad gå. Stille. Stille. Er det ikke sødt? Fuck. Find den ned. Skyder. Op. Up. Gun down. Det er en cool fisk. Filmen er nedlagt. Jeg skal videre. Helt videre. Kom så. Fjenden må ikke høre os.
det er mit bord! Der er noget gas. Kom så! Helt ned. Jeg tror, der var en gasgun. Ja, ham. Ind i junglen nu. Fjenden ned. Skal være helt stille. Ikke med den der. Ikke med den der. Ned med den. Fjenden må ikke høres. Okay. Gå derhen. Skal være helt stille. Stille! Okay. Er du klar? Om 2 sekunder kan du ikke se mig. Er du klar? Hvad skal vi vente om? Ikke mig! Okay, fuck det. Nah. Ja, igen. Ja. Vi kan vist roligt blive enige om, at den virker. Den kunne godt være bedre. Okay. Manuelt har vi kigget. Gunnen, den er sød i sig selv. Altså, men ja. Den vil have, jeg skal læse manualen. Fuck det. Jeg skal ud og skyde om. Få den væk. Ikke med den. Okay. Okay, ja. Vi har den her klokke. Den er meget sød, men altså, den kunne godt være bedre. Altså, der er nogle små problemer. Okay. Hvad siger I nu? Altså, hvem sælger sådan noget her lort? Det lød meget godt, eller hvad? Hvor jeg ikke ryste kameraet så meget? Prøv at høre. Så. Vi ser, om vi kan ramme den der. Fuck det. Du har heller ikke noget skud. Okay, ja. Everybody love juletræer. Står ind i junglen. Ved siden af en hovedvej. Jeg har set mit våben. Men mig sagt. Det vidste jeg godt. Ej, altså fans. Jeg ved det her ikke har været et helt normalt afsnit med Airsoft-Hardcore.dk. Det har været et specielt review i dag. Jeg ved ikke helt om det kommer til at fortsætte sådan her. Men nok de fleste af mine anmeldelser vil komme til at foregå sådan her. Så altså dem der ikke er så vilde med det, I må have mig undskyldt så. Men de fleste videoer kommer til at være sådan for mig. Som sagt skal I have tak fordi I kiggede med fra Airsoft-Hardcore.dk. Tak for at I kiggede med.